Olga havde lige mistet sin allerbedste veninde, Gerda. Hun var rigtig ked af det, så nu lå hun bare i sin seng og gjorde ikke. Hun vidste ikke helt, hvad hun skulle gøre. Ej, kommer man til dig? Fordi du er inden for en svær tid. Jeg tænkte, du kunne bruge det. Ja, tak! Jeg håber, den kan bruges. Der er lidt sodavand og en lille sløjfe og noget slik og nogle bornholmske hvedekiks og Nej, til mig. Og så lidt af vand. Ej, jeg skal komme til hvedekiks. Altså, hvis man kommer til Bornholm. Okay. Ha' det godt. Karina, Olga blev rigtig glad for sin kagekurv. Hun begyndte at spise kurven. Kurven blev mindre og mindre. Hun spiste, drak og spiste. Kurven blev mindre og mindre. Karina kunne ikke holde op med at spise. Til sidst var kurven næsten helt tom. Olga var rigtig glad. Og der var ikke mere i kurven. Og Olga havde taget på. Hun voksede. Så hun kunne overhovedet ikke gå. Olga faldt op af maveforgiftning. Men hvem kom der? Var det Gerda? Olga! Nej, ikke Olga, du har spillet. Kom i sengetøj. Olga. Nej! Hvad var det med min? Det var min. Hallo. Olga er faldet om. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne, men hun er faldet om. Skal jeg stikke hende med et sværd i maven? Jamen, okay, så gør jeg det. Altså, hvad regner de med sådan politimennesker? Selvfølgelig. Okay, nu. Jeg ringer lige for en sikkerhedsskyld her til Olgas telefon. Hallo. Er det her ambulancecentralen? Ja. Jeg tror, hun har fået hjertestop, for hun har ingen puls. Ja, jeg har fået at vide, at jeg skal stille en dolk i hendes mave. Nå, det synes jeg ikke er en god idé. Jeg gør det alligevel. Hej. Olga! Fik du ud af din mave? Olga, jeg gør det for din skyld. Ej, Olga, har du nu spist min pude igen? Ej, ups, hvor er det klodset, altså. Ej, altså. Ej. Nu er man, du spiser en bunke slik. Ja. Fuld af søs. Min Annie, tak.